Når man er kunde hos Fisher Investments, så er der kun ét sted, hvor der bliver truffet investeringsbeslutninger, og det er i det, vi kalder vores investeringskomité. Og den investeringskomité, den består i dag af 5 mennesker, som har arbejdet tæt sammen i rigtig mange år. Og det er det, som vores kunder sætter stor pris på, det er, at det er et team, som har arbejdet sammen meget længe, og dermed har prøvet både op- og nedture, sådan så at de investeringsbeslutninger, der bliver truffet, er de bedst mulige for alle.